Hvis man skal sige det sådan meget firkantet, så tror jeg, at den største pædagogiske udfordring, det er at skabe den motivation, der skal til for, at man er med, man deltager og man lærer. Altså det er næsten uanset, hvilket niveau vi taler på, når vi taler om pædagogik. Så jeg tror, vi har en stor udfordring der, altså hvor der jo har været en udviklingstendens i retning af, at alt ting helst skal være underholdning. Og der må man sige, at der er nogle ting, hvor det ikke er primært underholdning, men hvor det gælder om at finde de pædagogiske redskaber, der gør, at børnene selv finder motivationen, eller de unge, eller for så vidt universitetsstuderende, fordi det er hele vejen op. Der tror jeg, vi har en motivationsudfordring. Når man skal motivere mennesker, så handler det jo om at finde dem der, hvor de er. Og det handler om at kunne få dem til at se, hvad der er meningen med at interessere sig for det, som man nu beskæftiger sig med. Og der bliver man jo nødt til, som underviser eller som pædagog, der bliver man jo nødt til at have den her fornemmelse for, hvad er det, der virker, hvad er det for nogle børn eller unge, jeg står overfor. Og vi ved faktisk rent forskningsmæssigt ret meget om, hvad der virker. Og den viden, den skal jo så gerne kanaliseres ud fra universiteterne og ud der, hvor dels man uddanner mennesker, som enten skal være pædagoger eller undervisere, og dels så få det omsat til noget, der virker i praksis. Så det er sådan en trakt, kan man sige, fra at vi laver noget forskning, vi får noget dokumentation for, hvad der virker, for det er omsat til de uddannelser, som producerer de mennesker, der skal ud og være pædagoger eller undervisere. Og dernæst til at få det til at virke derude, hvor man rent faktisk møder børn eller de unge mennesker. I Liberal Alliance har vi et fokus på, at vi har haft en periode her under den foregående VK-regering, hvor der har været utrolig stort fokus på det, der kunne måles og vejes, på klassiske færdigheder, på kontrol, på evalueringer, på test osv. Og vi synes faktisk, at vi i Danmark har en fantastisk pædagogisk tradition, helt tilbage fra Grundtvig og Kolds tid, hvor vi faktisk også sætter samtalen i centrum, hvor vi sætter aktionen i centrum, altså det, at man også handler sig til tingene. Og den tradition synes vi, man skal passe meget på, ikke smide ud med badevandet. Selvfølgelig skal vi have fokus på nogle færdigheder i klassisk forstand, men vi skal også have fokus på alt det andet. Det handler om at myndiggøre mennesker og give dem ikke bare færdigheder, men også viden, indsigt, kreativitet og den slags ting. Vi har grupper af mennesker fra hele verden, som kommer til Danmark for at studere vores tradition for pædagogik i Danmark. Og samtidig så er det lidt absurd at se på, at vi i hvert fald i Liberal Alliance synes, man igennem de sidste 10 år har gjort en del for at skubbe det i baggrunden og tænke meget mere, som man gør i andre lande i retning af test og konkrete færdigheder og den slags ting. Så det er ikke et spørgsmål om at smide færdighederne ud, dem skal vi have fokus på, men det er et spørgsmål om at besinde også på den fantastiske pædagogiske tradition, som vi har i Danmark. Den synes vi, at vi skal ikke bare have fokus på, men faktisk også videreudvikle. Så står vi rigtig stærkt. Altså, jeg tror, at der er... det er svært lige at sætte sådan fingeren på, hvad er der af konkrete succeshistorier. Men jeg synes, at 2011 var faktisk et år, hvor det for mig at se blev meget tydeligt, at man blev opmærksom på det her med at få omsat forskningsresultater omkring, hvad virker faktisk rent pædagogisk, og få det omsat ned i den her trakt igennem uddannelserne, som uddanner pædagoger og undervisere, og så helt ud, enten i daginstitutionen, i skolen eller på uddannelsen. Altså få den der trakt til at virke. Der synes jeg faktisk, at 2011 på en eller anden måde udgjorde et vendepunkt. Jeg kan være lidt bekymret så, fordi nu har vi jo fået en ny regering, og jeg havde egentlig regnet med, at den ville foretage en drejning i forhold til, hvad VK-regeringen gjorde, altså over imod en større besindelse på vores fine nordiske tradition for den pædagogiske tænkning. Og der må jeg sige, der synes jeg faktisk, at det er lidt skuffende, at den nye regering står lidt for meget på skuldrene af den gamle, og stadigvæk har det her meget skarpe fokus på tests og det, der kan måles og vejes. Det synes jeg er lidt skuffende, men lad os nu se, hvad der kommer til at ske. Vi vil i hvert fald presse på fra Liberal Alliances side så godt, som vi overhovedet kan.